Hvis Oakland får lov til bare at løbe den, så den passer dem og kontrollerer klokken, bliver det her en svær kamp for Chargers. Men jeg tror ikke, Chargers får noget problem med at sætte point på tavlen. The Raiders passing defense er et af de dårligste i hele ligaen. Begge hold har vundet 4 kampe, men har gjort det på vidt forskellige måder. Raiders er et hold, der rigtig gerne vil ud og løbe bolden og kontrollere klokken. Burde de også kunne mod Chargers, da Chargers run defense ikke er et af de bedste. Chargers har fordelene i den her kamp, og de burde være det bedre hold. Derfor skal du satse på Chargers til minus 1,5.